Jeg hedder Cecilie Sadolin, og jeg er komponist og lyddesigner og musiker og har bare alt ansvaret for al musik i den her forestilling. Og så spiller jeg Snedronningen. Og duerne og floden. Men det, der er interessant, det er, at den her rolle er meget musikalsk i teaterregi også, så meget af, at altså meget af de roller, jeg spiller, har en musikalsk rolle også. Så det er sådan et smelteland af alle mulige forskellige. Et nyt form for sprog, kan man sige. Det har været et kæmpe stort og spændende kreativt arbejde, hvor at alle mine sådan facetter af det at være skabende kunstner har været i spil. Jeg arbejder, hvad kan man sige, helt konkret både med altså lyd, som lydproduktion, indspilning, det at lave spændende lyd i klang med noget andet. Ligeså meget at komponere værker til roller, karakterer, stemninger, skrive sange. Og så ligesom også have den her ekstra dimension af at performe det live og få fundet ud af, hvordan kan jeg bruge de muligheder, jeg har for at stå og arbejde med live-instrumenter til at implementere noget interessant i alt det, jeg udover har lavet inden. Så det har været en rolle og en proces, der har været lang tid undervejs, og egentlig har først fandt sit leje hen mod slutningen. Så og egentlig også stadigvæk er i proces, vil jeg sige, på mange måder, men så det har været vildt og intenst og spændende på alle fronter. Ja, altså jeg havde en snak med Anna Søjden, som er instruktør på forestillingen, i starten af den her proces. Så vi prøvede ligesom at få sat nogle ord på, hvad er ligesom lyden af Snedronningen, eller hvad er lyden af det univers, som vi gerne vil skabe. Og den her meget natur, hvad kan man sige, den her naturlyd, der ligger i hele fortællingen. Altså det, først og fremmest så fandt vi ud af, jamen, Snedronningen som karakter, hvad repræsenterer hun? Og i vores univers repræsenterer hun natur, først og fremmest. Alt det, der er foranderligt, det, der ændrer sig, det, som også er på nogen måde meget, tager beslutninger for menneskeheden. Men på en måde, som vi alle sammen er underlagt. Så det vil sige store kræfter, stærke kræfter, ting, vi ikke kan forudse, foranderlighed, alle de her sådan lidt, hvad kan man sige, abstrakte ord, tegnede sig meget hurtigt ind i det univers, jeg fornemmede, jeg skulle skabe til det her. Og det fede er, at det er fuldstændig right up my alley. Altså, jeg elsker jo sådan noget vildt stort, foranderligt noget. Så jeg tænkte, okay, jamen, jeg vil tillade mig selv at få, og det fik jeg så også, 100% kunstnerisk frihed til at tolke mig ind i det her univers, som jeg synes. Der er utrolig mange temaer i forestillingen, men alting er hele tiden et eller andet, der bevæger sig imellem noget, der er meget flydende og foranderligt, og så noget, der lige pludselig har en form, men forsvinder igen. Man har fornemmelsen, det er i hvert fald min oplevelse af, at man skulle have som lytter, at det er noget, der hele tiden bevæger sig. Der er aldrig rigtig ligesom et statisk et svar. Her er flodens sang, her er kærlighedssangen, her er snedronningstema. Det er alt sammen noget, som bevæger sig ind og ud af alle mulige snørklede lydmæssige veje. Hvis vi starter med snedronningens værkunivers, det er jo nok det aller største, fordi hun er jo alt. Snedronningen repræsenterer alt i forestillingen. Hun er natur. Hun er Kajs og Gerdas møde med deres voksenhed. Og hun er også på en måde hun er sådan den her good cop, bad cop i en, på en eller anden måde. At hun repræsenterer alt det, der skal ske. Så derfor så ligesom fandt jeg meget hurtigt ud af, okay, men hun skal have naturlignende lyde i alle scener på en eller anden måde. Og der har jeg brugt strygekvartetten Hooked Bambi til at hjælpe mig rigtig, rigtig meget til at lave spændende, hvad kan man sige, naturlignende lyde.
strygeinstrumentet er så fantastisk stort i sit potentiale, at man kan simpelthen skabe de mest fantastiske klange og lydeuniverser ud fra nogle bestemte greb og nogle bestemte udvidede teknikker, som virkelig dygtige stryger kan lave, eller violinister og bassister osv. kan lave. Så vi havde en hel session her på Vendsyssel Teater, hvor at jeg gik igennem forskellige lyduniverser, jeg gerne ville have, at de skulle spille. Og så havde jeg ligesom noteret nogle teknikker til dem, og så legede vi bare med, hvordan kan vi skabe en snestorm? Hvordan lyder støj i sne, der bevæger sig? Hvordan lyder is, der brækker og sprækker? Hvordan går man fra noget, for eksempel, der er meget luftigt og stort, til noget, der er meget kantet og krampagtigt? Og alt sådan noget, det er jo noget, man kan skabe med forskellige teknikker på stryger. Så det går jeg tit til, når jeg skal have de her sådan naturlignende lyde, som jeg så kan tage og ligesom udvide i et elektronisk univers, så det lyder kæmpestort. Så det var ligesom første del med snedronning. Så har hun sådan et fuldstændig... Det var noget af det første, jeg lavede. Hun har sådan et meget... meget, meget, meget fint, men koldt og ligesom retningsløst tema, som ligesom bare ligger i sådan nogle klange, der lidt bevæger sig rundt forskellige steder med meget stor efterklang. Det er sådan, det bedste måde, jeg kan beskrive det på, det er egentlig bare, det er fem toner, som bevæger sig rundt omkring på klaveret, og det kan så gøre større og mindre, afhængig af dramatikken i det. Når hun så møder Kai, eller man kan sige, når Kai møder snedronningen, så er det første gang, hun sådan viser sig. Først sniger hun så lidt ind på ham om natten, mens han ligger og sover. Så visker hun ham ind lidt ind i øret, og han får fornemmelsen af, at vi har fornemmelsen af, at hun kommer. Så ligesom lyden af snedronningen, der er på vej. Og der har jeg skrevet et korværk, som jeg selvfølgelig er mig selv, i mange forskellige klange og flader. Men ligesom bevæger sig rundt omkring teksten Isbarn væk, som er manuskriptets... det var noget af det første, Anna og jeg, eller i hvert fald Anna, hun var meget sådan på, at lige den her scene, lige den her sekvens, kunne det være rigtig fint at bruge noget af det tekstlige, som så blev til Isbarn væk. Vi startede selvfølgelig, som man altid gør, med at have en masse idéer, men så bliver det ligesom gottet ind. Og de tre ord bevægede sig ud i forskellige, hvad kan man sige, rytmiske og klangmæssige strofer, der byggede jeg så ligesom bare et korværk ud for det. Og først så visker hun ligesom bare til Kai, og når hun så fanger ham, eller når han ligesom bliver hypnotiseret til at gå med snedronningen, så bygger det sig op. Så det starter med bare at være lidt sådan en drone af isbarn væk, klangen der ligger, jeg synger, som også sådan har forskellige, i virkeligheden også har forskellige placeringer rundt i rummet, som så lige pludselig samler sig og bliver til en enhed, og så kommer der så et ordentligt elektronisk, nærmest en lyd af en lavine, der kommer, når det så skal gå fra det her, nu er du indfanget til, nu tager jeg dig. Så den her uhygge, forførelse, den her, sådan hele tiden den her dobbelthed mellem de her to universer. Ja, så, og så har hun selvfølgelig også hele introen, prologen, som også er en blanding af elektroniske strygerflader, som er lagt sammen, og bevæger sig ud i et hvad kan man sige, lidt mere elektronisk brag, hvor at hun så kommer frem der. Så snedronningen i sin, hvad kan man sige, overordnethed er, der er naturelementerne, som er skabt med akustiske instrumenter. Så er der hendes korværk, som er både det her
fine, som pludselig bevæger sig over i det uhyggelige. Og så har hun til det her meget uendelighedsfornemmende melodiske temaer, tema, som bevæger sig rundt forskellige steder. Kai og Gerdas kærligheds tema. Det er jo faktisk en sang, Anna, hun startede med at sige meget tidligt. Vi skal have en kærlighedssang. En popsang. Og jeg var sådan, fuck med en popsang. Altså, shit, det, hvordan skriver jeg lige det, og hvordan gør jeg det, og bla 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 bla. Men hun havde jo selvfølgelig fuldstændig ret, at der skulle selvfølgelig være en popsang. Der skulle være en sang, som talte til Kai og Gerdas relation og deres kærlighed til hinanden, som både skulle have en meget uskyldig og eventyrlig karakter, men også have den her, hvad kan man sige, søgen efter noget andet. Så at kunne bevæge sig fra noget fint og barnagtigt til noget lidt mere dybt og lidt mere skrøbeligt og lidt mere risikofyldt form for tema. Det, jeg tror, det var noget af det, jeg sådan lagde i det tidligt, i kraft af, at historien jo også udviklede sig. Det er jo noget af det, der også har været rigtig spændende ved at være med på den her produktion, at historien har også udviklet sig. Anna Søjden, som vores instruktør, har taget mange beslutninger, som har ændret sig, og vi stod egentlig først med en reel idé om, hvad slutningen skulle være ret sent i forløbet. Så jeg har været nødt til også at tilpasse mig rigtig meget undervejs, hvad for eksempel Kai og Gerdas tema skulle være. Men i hvert fald, så endte det med, at jeg skrev den her sang, som bare havde rigtig, rigtig mange temaer i sig. Jeg tror, den har 6 forskellige temaer. Og jeg havde så svært ved at beslutte mig for, hvad skal tages ud, hvad skal tages med, og hvad skal have lov til at stå, hvad skal udvikles videre på, osv. osv. Så jeg havde faktisk, det gik lang tid, før jeg også spillede den og viste den til Anna og holdet, fordi jeg var sådan lidt, hvad skal det her blive til? Men jeg gjorde i hvert fald det, jeg skrev et arrangement ud til strygerkvartetten, Rukid Bambi, som jo var her. Og så fik jeg dem til at prøve at lave en masse variationer over det samme tema. Så eksempelvis det, der kunne være et vers, det kunne så både have en form for lyd. Det kunne så også have en anden, der havde lidt mere bevægelse i sig. Det kunne have, noget mere rytmisk i sig. Det kunne have noget flat i sig. Så jeg prøvede ligesom at sige, okay, hvis vi har den her sang, hvor mange forskellige elementer kan jeg prøve at få ud af de samme 4 akkorder, for eksempel, som er i et omkvæd eller i et vers. Så jeg indspillede bare rigtig, rigtig mange forskellige variationer over samme akkordrundgang. Og det endte så med, at jeg havde en masse elementer at bruge. Og noget af det er blevet brugt til scenen i Prinsen og Prinsessen, for eksempel. Hvor at det lyder, når man går ind på slottet, skal det også have en mere højtidelig lyd på en måde, så det gav mening. Okay, her skal det tema bruges her, for det er jo også kærlighed, det vi taler om. Det er bare en anden form for kærlighed. Og andre elementer af det har jeg brugt i introen, hvor jeg sidder og spiller selv på klaveret, mens Kai og Gerda, de leger som børn og sådan noget. Hvor jeg bruger pedalen. Jeg har sådan en pedal, som kan lave nogle fede klange ind i det klaver, jeg spiller, som får en anden karakter. Og så er der så selve slutsangen, som jeg så nu kun spiller på synthesizer, og som faktisk er blevet meget kort. Som er 2, eller den er ikke kort, men den er kort i forhold til det 8 minutters værk, jeg havde lavet til at starte med. Som får den her meget sådan voksenkærlighedsfornemmelse. Og grundideen var, at det faktisk kunne have en popproduktion. Altså være en decideret popsang. Så folk kunne ligesom, når rulleteksten gik ned, så en klap, og man havde fornemmelsen af, ja, den her, den hører vi på radioen, eller et eller andet sted. Men vi, både det, der ikke var tid til, at jeg kunne lave den her popproduktion, og det, at det faktisk stod sindssygt stærkt lige pludselig, at Kai og Gerda kiggede på hinanden, og det bare kun var mig og min stemme. Hvor hele vejen igennem har det jo været det her store elektroniske virvare, alt muligt, og ting, jeg selv laver, til lige pludselig står jeg bare og synger. Det var paradoksalt nok bare utrolig stærkt, og så blev beslutningen ligesom bare taget, okay, det er det, vi gør. Som
karakter er jo det første Gerda møder på sin rejse, som på en eller anden måde udfordrer hende til, altså vil du give slip og gå med mig, eller vil du kæmpe imod? Det er sådan hele første gang, hun ligesom bliver mødt af en eller anden form for modstand, hvor hun skal tage stilling til, hvad hun gør. Hun ender så med at kæmpe ret meget imod, og gå lidt med og kæmpe imod. Der er sådan en kamp i hende. Og så det skulle jeg afspejle i musikken. At der skulle være et skift imellem noget, som var meget roligt og fint, og så på en eller anden måde lige pludselig skiftede karakter og blev vildt og blev noget, som Gerda skulle kæmpe med og imod. Og der gik jeg jo ligesom i noget tid og tænkte, okay, jamen, hvad er lyden af en flod, først og fremmest? Og der fandt jeg et værk af en fantastisk komponist, der hedder Marcus Balter, som er en amerikansk komponist. Og lå mig 100% inspirere af det værk. Det er sådan en klaver, der bare ligger i en rytmisk figur, som hele tiden skifter taktart i samme akkord, i samme rundgang. Og det gør, at timingen skubbes konstant. Så det får den her meget flydende fornemmelse af, at noget bevæger sig en lille smule, men vi er hele tiden i en eller anden samme, i et univers, som hele tiden er omkring det samme. Der er ikke sådan harmonisk nogen ændring, men der er en fornemmelse af, hvornår kommer de forskellige slag ind i det her univers, som er lavet. Så var jeg sådan, det der, det er lyden af den flod, jeg skal lave. Og så arbejdede jeg simpelthen bare med at skabe et værk ud fra det, han havde lavet. Men altså, som en idé, så tog ligesom, okay, vi har den her akkord, der bevæger sig, og lige pludselig skal der ske et skift, og så ændrer vi en akkord, og så bliver det mere vildt og mere elektronisk. Og der fik jeg også hooked Bambi simpelthen til, jeg stod og dirigerede dem på stedet og sagde, okay, nu er vi i en akkord, nu skal I bare improvisere. Og I er en flod. I skal bare lyde som en flod. Du er en bølge, du er en fisk, du er en eller andet. Og de er så fede, de er så dygtige til at improvisere, de her hookede Bambi. Så det er altid spændende at arbejde med dem, når de får frie hænder til at lave nogle spændende ting. Og så lavede vi 3 indspillinger, hvor de simpelthen bare gav sig totalt hen til lyd af vand og forestilling af, nu er det fladt stille, nu er det vildt og stort, og så dirigerede jeg dem til, okay, nu skifter vi så til E-mol her, og så var det det, og så tilbage igen. Og så har jeg simpelthen bare bygget hele nummeret op omkring deres spillestil op imod det her elektroniske, som jeg så byggede rundt omkring den sang, jeg så skabte til floden, som har sådan lidt en mæssende karakter til sidst, som er, at floden i bund og grund siger, alt, hvad der skal ske, skal ske. Alt, hvad der skal ske, skal ske. Tro på det, du ikke kan se. Alt, hvad der skal ske, skal ske. Og det er også noget, som Anna og jeg har sammen, eller hun besluttede ligesom, floden skal jo også have tekstmæssigt. Hvad er det, den vil sige? Og det, den jo i virkeligheden vil sige, det er, giv slip, Gerda, træk vejret. Lær at give slip, som ligesom er hendes første lektie på rejsen. Så det er floden. Det sidste sådan store hovedværk, kan man sige, det er Snestormen, som er Gerdas egentlige opgør med Snedronningen. Og i og med Snedronningen af natur, er hun jo også Snestormen. Så hun er i princippet også en del af det her værk. Men alligevel så har det lidt sit eget univers. Og det er jo måske det aller største, hvad kan man sige, jeg vil kalde det installationsværk, fordi det står ligesom bare statisk i rummet, men det er ligesom bygget op af utrolig mange flader af fløjter, blæser, stryger, som de ting og sager, som når det piker, så får det en harmonik, og hele vejen op til, så er det bare støj, der langsomt formaterer sig ind i en eller anden klang. Og når hun så falder ned igen, så er det ligesom bare stryger, der bare i sådan en G-mol fornemmelse, der bare væver frem og tilbage, som ligesom er afslutningen på Snestorm. Men i bund og grund, så er det et kæmpe installationsværk, som er bygget op af kun ligesom indspillede akustiske instrumenter, og så bare tilsat ualmindelig meget sub, for at forstærke bunden i det her, og for ligesom også at prøve at komme ind i, hvordan lyder et tryk? Altså, hvordan lyder et
man ved, når man står midt i en eller anden storm eller et eller andet. Man har jo fornemmelsen af, at man næsten er ved at blive mast sammen. Så at forsøge at prøve at flette et eller andet musikalsk ind i noget, der skal lyde så sammenkrampet, som sådan tangerer hele tiden imellem noget, der er ubehageligt, og noget, der er musikalsk, og noget, der har en intention, og noget, der ikke har en intention, og noget, der bare er, og noget, der bevæger sig, og så lige pludselig også har et forløb, og noget, der afsluttes, hvor hun så falder ned igen. Ja, det har været sindssygt spændende at lave, og nok det værk, der har aller flest instrumenter indspillet i sig. Alt tager udgangspunkt i akustisk musik først og fremmest, som jeg enten selv spiller, som er præindspillet, eller noget, som jeg på en måde genererer for at komme så tæt på en natur i min forestilling, som i det her univers skal lyde på den måde, som jeg synes, det skal. Det er sådan et uendelighedsunivers, som hverken rigtig nogensinde har en start eller en slutning. Og det kan godt, tror jeg, for nogen være meget nyt. Altså, at musik og lyd kan også godt bare være... Det kan gå ind og sætte en stemning eller en tone an. Og så er det ligesom, indtil der er et skift i forløbet mellem karaktererne, så skifter klangen. For eksempel bare klangen af noget kan være med til at understøtte, når nu skifter et skift i karaktererne. Så det her med, at opleve et univers, der er så levende musikalsk. Også i kraft af, at jeg jo selv sidder og spiller og genererer størstedelen af det herfra. Blandet sammen med alt det, der ligesom er prælavet, det gør, at det er et meget originalt univers, som de kommer til at opleve. Et meget og symfonisk univers, vil jeg sige. Og elektronisk univers.